Hej, vi er en gruppe af 3. Mit navn er Mathias, og så er jeg sammen med Martin, og så er jeg sammen med Pernille, og vi skal fortælle om, hvad resulterende kraft er. Resulterende kraft, det er den kraft, der er synlig, og i det her tilfælde, der kan vi, altså den kraft, vi kan se. Og for at fortælle om den, for at beskrive den, så bruger vi et eksempel, der er fra Proxys Online. Scenariet består af en olieboreplatform, der bliver trukket af 2 trækskibe. En trækker 275 kN i den nordlige retning, og det andet trækker 350 kN mod vest. Fordi at de har 2 retninger, så har de en resulterende kraft, der i princippet bevæger sig mod nordvest, og vi kan regne den resulterende kraft ud i vores koordinatsystem. Vi tegner et koordinatsystem, koordinatsystemet repræsenterer vores 4 verdenshjørner. Så vores første akse, x-aksen, står for øst og vest, og vores anden akse, som er y-aksen, er for nord og syd. Og vi ved, at vi først bevæger os nordop, så vi tager fra origo, som er 0,0, op på 275 kN. Og når vi bevæger os mod vest, så bevæger vi os faktisk i minus over anden kvadrant, så det kommer til at hedde minus 350 kN. Og så er det, at vi tegner 2 vektorer, der går ud fra hver sin værdi af både x og y-aksen. Og så er det, at vi kan tegne den resulterende kraft i form af en tredje vektor fra origo og op til, hvor de 2 vektorer rammer hinanden. Så er det, at vi kan skrive det ind i en formel, eller et regnestykke. Så force resulterende kraft er lige med F1, som er x1 over y1. Det er minus 350 over 0. Og det plusser vi så med F2, som er x2 over y2. Og det er vores 0 over 275. Så når vi regner det ud, så bliver vores resulterende kraft minus 350 over 275. Og nu vil jeg vise jer med et forsøg, hvad den resulterende kraft er. Vi har 2 personer, der trækker hver sin ende af en snor, der er bundet fast til Benson, som sidder på en kørestol, og det burde trække faktisk hen retning mod mig. Og det her, det er så, hvordan man illustrerer resulterende kraft.